Fuck, jeg er stiv, hvor man... same, man. What the fuck, så Ej, hallo? Du skulle da ikke stå og knække dig. Vi skal jo finde ud af, hvad vi skal lave til sidste skoledag. Ro på. Kitchen. Mind med fed sko på. Hey, hey. Ro på. Uller op. Hallo, vi er ikke enige om, at de andre klasser er fucking nederen. Ja, what the fuck, de er jo sygt nederen. Jamen, skal vi så ikke bare lave et diss track? Ja! What the fuck? Virkelig god idé! Vent lige. Skal vi ikke lige spørge klassen først? Jo, okay. Det er rigtigt. Ja. Hey, ro på. Vi vil hate på den mand med det. Er du dum eller? Hvad siger I til et diss track på de andre klasser? Vi gør det. For det tredje af, I må kigge tilbage. For den her succes kan man ikke gentage. Vi sagde nej, da Andreas skreg. Det er ikke nok blive i en klasse uden lige. For tredje af, kommer ikke tilbage. Den her sommer er det slut med at klage. Nu siger vi skål til Andreas råd. Katolikker eller ej, tredje A er bare for sig. DJ Gus, drop the beat. Roser, røde og violer er blå. Her den anden dag var der noget jeg så. Hov, du lyder alt for meget som en fra B. Okay, lad os lige tage den igen. Roser er røde og violer er blå. Her den anden dag var der noget jeg så. Drengene fra 3. B kunne ikke gå. Hvad for møn? Var der noget galt? Det var noget med incest, har jeg fået fortalt. I tager på klub og ude hver weekend. Man tror ikke det er sandt, at man kan blive student. Dimiterer en verden til forskel. Men noget af de til fælles, det er drømme i kakvæl. Slik, hår på hovedet og glem ikke charmen. Eksamen, der må reddes af røgalarmen. Fuck, det er episk det der. Måske har I sammenhold, måske har I sabler. Til gengæld bliver I rustet til karaktersamtaler. Så husk at møde op til hvert eneste fag. For der er ingen kære mor på eksamensdag. Puha, lugter jeg ikke lidt af røg? Nå jo, men det er jo bare lugten af os, der flamer jer. DJ Lindbæk, switch the language. Okay, så filmer den. Sådan der. Ja, sådan der, det er fint. Okay. Så 3, 2, 1. Hvad så, Toppen? I dag bliver vi disset af 3. A. Ej, det er simpelthen for kikset det her. Vi bliver nødt til at finde på noget andet. Да что ты, черт побери, такое несешь? Lad os starte med trenchcoat og ox. Det er ikke svært at se, at I giver for mange fucks. Det ydre tæller mest, og også lidt omtale. Føles det godt at være helt igennem normal. Vores forslag er at tage jer en samtale. Ellers får det til nogle uheldige situationer. Fortsætter I sådan, får I aldrig nogen koner. Eller mænd. Nu skal I høre om de 3 musketerer. I ved nok, hvem de skifter jo hinandens blæer. Går på toilettet med hænderne flettet. I behøver ikke at gemme det, det er jo allerede gættet. Der er et udvalg, der tror de er så fine. Sidder I kun arrangerer rødvin. Men tror I ikke, jeg ved, at I gik langt over stregen? Selvom vi stod øverst, var det langt fra fejn. Så her kommer der et godt råd med på vejen. Gerne for de yngre, og også jeres egen. Period! Ja, det var jo det.
D? Vi mangler sgu da D! Ja, det siger jo lidt sig selv, gør det ikke? Ja, men noget må vi jo finde på. TikTok-stjerner! Er der lunt i Louises lomme? I dumpede med D, havde jeg set den komme. Jeg har haft det lidt for nemt, men I brokker jeg for meget. Slækker linjen, skal I have det under streget. Er I sikre på, I burde være retsfavorit? I har flere konflikter end i dansk politik. Pladserne i D er altid til salg, men i går der stadig, for der er ikke noget valg. Rasen tror, at de holder ham kær, men I slikker kun røv for en god karakter. Vi husker engang, at vi hørte jer sige, de følgende ord fik min øre til at svige. Hey, I spurgte os engang, hvis du må tage 3 ting med på en øde ø, hvad vil du så vælge? Vi har tænkt over det, og hvis vi skal være helt ærlige, så er vi fuldstændig ligeglade med alt andet. Vi skal bare ikke have trædet det hjemme. Og jeg er så træt af at synge. For det tredje A, I må kigge tilbage. For den her succes kan man ikke gentage. Vi sagde nej, da Andreas skreg. Vil I ikke nok blive i en klasse uden lige? For tredje A kommer ikke tilbage. Den her sommer er det slut med at klage. Nu siger vi skål til Andreas råd. Katolikker eller ej, 3. A er bare for sig. Whoa!